Så har vi fået vasket bilen lidt, og nu skal vi kigge på endnu et produkt fra Soft99. Den her gang så er det deres Raindrop Bazooka. Den skulle lave en hydrofobisk overflade på glas i 2 måneder, og på lak og på plads, der skulle det kunne holde op til 3 måneder. Det her det er super nemt at påføre, fordi så snart bilen man er ved at være færdig med at vaske den, jamen, så er det simpelthen bare at sprøjte det her på og tørre af med det samme. Jeg har forsøgt så godt jeg kunne, fordi det er under en måned siden, at jeg har givet hele forruden en gang Glarco Roll On, også fra Soft99. Så for at det skulle være sådan mest korrekt, så har jeg forsøgt at affitte den, og så har den fået den her ruderens igen. Vi gør det sådan der. Og i forhold til den video, så skal vi simpelthen se, om det her er et bedre produkt i forhold til at være hydrofobisk, eller Glarco Roll On den vinder. Altså personligt, så synes jeg allerede, at Glarco Roll On den vinder, fordi det kun er hver 12. måned, så kan det godt være, at påførelsen den er lidt mere indviklet, eller hvad skal man sige, besværlig. Men nu prøver vi simpelthen at sprøjte det her på, og så ser vi, om det ikke regner en eller anden dag. Og selvfølgelig så kører vi den garagen indtil det regner, for at teste det mest korrekt. Og så sammenligner vi simpelthen de to. Og den video, den kan man enten se her, her, her eller her. Og hvis ikke jeg kan finde ud af det, så er den nede i beskrivelsen. Så er det simpelthen bare at få det sprøjtet på. Og ifølge det her dokumentation og alt muligt andet, der følger med, så skal man gøre det i en Z-bevægelse. Jeg kan ikke se, hvad ideen skulle være i det, men nu gør vi, hvad der står. Og så tørrer vi det simpelthen bare af igen med det samme. Så mere indviklet er det sådan set, ikke? Så er vi simpelthen kommet ud at køre, og det vi har gang i at teste nu her, det er simpelthen den der Raindrop Bazooka. Og det vi kan se her, det er ved de her 60-70 km i timen. Altså det virker, men det er langt fra så imponerende som Glarco Roll On. Så er vi på 80. Og nu nærmer vi os 90. Og nu kører vi simpelthen 90 km i timen. Og det her det kan måske også virke ret imponerende, men der er ekstrem meget modvind lige nu her. Så ærligt talt, så er jeg sådan set lidt skuffet, og så er jeg, på en måde så er jeg alligevel ikke, fordi det her det er meget nemmere at påføre. Men det er helt klart Glarco Roll On, som man skal påføre fra Soft99.